skal være normal speciel. No self-confidence. But you see, the winner takes it all. Nej. Jeg kan ikke klare flere krav længere. Jeg må finde min egen vej. Vores opgave er at beskrive menneskene for sig selv. En ung kvindes vej fra sorg og bedrøvelse til indre styrke og ydre fremgang. Strålende. Originalt. Ah, det er jo skide dårligt. Jeg synes, du skal lave bare sådan noget. Tjus. Det er jo der, hvor det bliver rigtig, rigtig godt.